så er dagen kommet, hvor jeg skal på Manderetreat. Direkte ind. Jeg ved ikke hvorfor, at det virker så grænseoverskridende lige nu. Det bliver knækket. Ja, damn. Det går ikke af, jo. Jeg har virkelig op 10 gange. Jeg tror 100% jeg fik healet noget trauma der. Okay, jeg har så optur over, at jeg har fået en hjemmeside. Og nu prøver vi at se, hvordan det ser ud på et stort tv. Hold nu op, mand. Hey. Godmorgen. Så er dagen kommet, hvor jeg skal på Manderetreat i Sverige. Om 3 timer skal jeg afsted. Jeg ved ikke særlig meget om det, men jeg har fået en opgave om at tage over og filme. Og det er jo perfekt. Det er hos Jesper Westmark og Thomas Buch, som faciliterer Manderetreat i Sverige på Sjøvik. Og der kommer en 10-15 mænd, jeg har fået at vide, og aner ikke særlig meget mere end det. Sverige, let's go. Du er faktisk sådan en, der er sat til som en af de der lysvæsener til at gøre en hel masse. Og det kan du godt rumme og klare, men det skal du vide med dig selv. Dem, der indeholder mere lys, skal også gennem mere mørke. Nu er det jo the real deal, du kører den her gang, ikke? Nu er det direkte ind. Er det det? Ja, det er direkte ind. Okay, glæder mig til. Ja, vi kører fuld bullengas. Okay, fedt. Ja, direkte ind i bevidsthed her. Så kommer Thomas jo lige og løfter jer lidt med noget dualitet og noget, og I skal arbejde lidt og gøre lidt, og så kommer jeg tilbage. Så kommer du og knækker os igen. Så kommer jeg lige ind og lige rykker det på plads igen. Dansen der mellem de to og den ene. Ja, det er spændende. Ja. Du får at se omfavne mørket. Det kan du tro. I stedet for at stikke af fra det. Ja. Så sidder vi fast. Jeg er frisk på det hele. Alle elbiler, de sidder fast herovre. Det er rigtigt. Der er ikke nok. Nej, de kan simpelthen ikke køre. Det er kun hvis de er firehjulstrækkende. Så jeg skulle prøve at lave et spor. Prøv lige at lave et spor til ham. Hey. Ja. Vi gjorde det. Sådan. Ja. Sådan. Kreativt. Så er vi ankommet. Så er vi klar. Yes. Så vi er ankommet til retreat på Sjøvik, og det er simpelthen bare smukt. Wow. Så åbner op, du. Vi starter lige ud med en kold opfrisker her på Sjøvik. Okay, så en lille sidehistorie til det her. Grunden til, at jeg er her på det her retreat, det var fordi, at i sommer, der skete der noget lidt underligt. Jeg prøvede at tage til Clairvoyant for første gang. Vi havde en helt vild samtale. Men på et eller andet tidspunkt, så siger hun under vores snak, at hun føler, at jeg har brug for nogle mandlige spirituelle rollemodeller. Og så sidder hun sådan, og så siger hun sådan, du skal snakke med en, der hedder, han hedder noget med Jesper Westmark. På det tidspunkt kendte jeg ham ikke. Og det, der sker nogle dage efter, det er, min veninde Aline, shout out til dig, ringer tilfældigvis til mig og spørger, om jeg har lyst til at deltage til Jesper Westmarks jubilæum på hans retreat i Sverige. Det kunne jeg selvfølgelig ikke sige nej til, så det sagde jeg ja til, og endte med at være her i 4 dage og hjælpe med at sætte op. Der kom 200 mennesker, og det var i sommer, så det var en fantastisk oplevelse. Jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig heavy en, den her. Jeg tror, vi kommer til at gå helt i dybden med vores sårbarhed og vores følelser og vores skyggesider, men også bare kan få lov til at lave det, jeg godt kan lide at lave. Det er jo content, og være her i de her sindssygt smukke omgivelser. Frit fald, baby. Let's go. Kan jeg vide, hvad der kommer til at ske? Det må guderne vide. Men nevertheless, så er det ude af min comfort zone. Og I ved, hvad jeg skal til at sige. Kom ud af jeres comfort zone. Ja, der har været noget feast going on her. Bare rolig. Det er bare en bjørn. Så har jeg lige lavet mig en lille bænk her. Sidder og nyder skoven. Ej, en lækker menu i dag. Nå, vloggen. Vi kan ikke løbe fra det mere. Vi skal i Saunagus. Klokken er 8 om aftenen. Det er bælmørkt udenfor og minusgrader, og der er is på søen. Og nu skal vi simpelthen ned og bade i isen. Så hop i. Men jeg plejer ret sej med sådan noget. Jeg ved ikke hvorfor.
Det virker så grænseoverskridende lige nu. Men vi gør det. Vi er klar. Let's go. Jeg dokumenterer mig selv. Nu har vi snart været derinde i 1,5 time med 2 pauser. Jeg var ved at give op 10 gange. Og jo mere du undertrykker, eller udskyder, eller ignorerer de negative følelser, jo hårdere kommer det andet tilbage. Det er lang tid, jeg har været så presset. Det var ekstremt hårdt, det der. Puh, når vi ikke engang startede endnu. Alle var ved at knække, stort set derinde. Jesper, han har ret. Han gik til den. Og det er sindssygt, det her. This is very, very powerful. Wow. Det var virkelig en vild oplevelse. Så bare høre nogle af de mænd, som ikke har regnet med, eller aldrig nogensinde har prøvet virkelig at dykke ned. Man kunne virkelig se nogle af de mænd komme ned, virkelig langt ned, længere end de nogensinde har været. Der var altid arbejde at kunne gøre på sig selv, og jeg ved ikke rigtig, hvilket svar jeg har brug for heroppe, eller hvad det er, der ligger ulmer. Og så er det meget spændende, hvordan man kan relatere til både Thomas og Jesper. Jesper, han er meget med det spirituelle, med det sjælelige, nærmest altså over i kvantefysik, noget som jeg tænker rigtig meget over. Nu siger jeg det højt, men jeg har sådan en guilty pleasure, der hedder alt med sådan noget spiritualitet, kvantefysik, universet. Det er der ikke særlig mange, der ved om mig, men når Jesper snakker om de ting, så er jeg virkelig glad, fordi så giver det mening noget af det, som jeg har gået og tænkt over lige siden jeg var ung. Og man kan godt føle sig ensom, hvor Thomas har den mere sådan at mærke sin krop og trække vejret og komme ind i sig selv og give slip og sætte en fod i jorden og sætte grænser for sig selv. Men jeg havde virkelig brug for den her tur her, og vi kun lige startede. Så nu er det noget med, at jeg skal prøve at face my demons. Da jeg var oppe i saunaen i går, top 3, hvor presset jeg har været. Fordi jeg hele tiden har lyst til bare at sige, stop, jeg kan ikke mere. Men blev ved og blev ved og blev ved. Altså der var et tidspunkt, hvor jeg bare sad og savlede og var nærmest unconscious. Og han pressede den virkelig, Jesper. Men jeg gjorde det, og det var måske fordi, der er nogle dæmoner, som ligger og ulmer, som bare vil frem. Der er et eller andet, der ligger og ulmer, som om jeg ikke rigtig ved, hvad det er, jeg skal gribe fat i. Måske det er bare fordi, at jeg er kommet langt. Det kan også bare være, at jeg er et godt sted i mit liv, hvor jeg har fået arbejdet på en del af de ting. Jeg skal lære mig at være så hård mod mig selv. Jeg skal være med at prøve at søge bekræftelse i arbejde og relationer og sociale medier og alt det bullshit. Det er ligegyldigt. Hele den her frit fald-serie har også bare været for min egen skyld. Og det skal jeg huske. Bare være ligeglad omkring likes og kommentarer, hvem der deler, hvem der støtter op og bla bla bla. It doesn't matter. Jeg gør det for min egen skyld. Jeg synes, det er sjovt og terapeutisk, og jeg synes, det er vigtigt. All of that other stuff. Det er så hårdt, der. Jeg bliver knækket i den der sauna. Shit, mand. Frit fald. Vi bliver knækket. Vi bliver knækket lige nu. Fik mig også slå hul på sin store tog, mand. God damn. Det går helt galt, jo. Det var virkelig wholesome. Kan I mærke, hvor dybt I arbejder, når I sidder stille herinde? Kan I mærke forskellen? Bliv ved med at holde det rum sammen. Ud med jer. Tak for det. Og I skal vide... Du sejr, mand. Du sejr. Det er klart. Det er lidt... Nu har jeg lige siden jeg kom været meget bevidst omkring min vejrtrækning. Det er virkelig sigende, hvor dårlig jeg er til at trække vejret normalt. Det tror jeg rigtig mange kan relatere til. Der har været så mange indtryk. Noget af det, jeg personligt har lært, det er, når du møder ubehag, du møder ubehagelige situationer, eller tanker, eller følelser, at man lærer at blive ved dem. Og det er der forskellige metoder til. En helt simpel metode, det er at trække vejret. Og så lige være i den og mærke efter. Så det har virkelig været meget omkring sådan bevidstheden og sindet, og når det er dine tanker og følelser af dit sind, der snakker, og jeg har tænkt mig at ligesom tage noter, og dit og dat, men jeg har oprigtigt bare været til stede. Og jeg tror, det mest rørende ved alt det her, det er at høre de andre mænds historier, er virkelig, virkelig, virkelig blevet rørt. Og det er bare en påmindelse om, at
Du kan gå og have alle mulige forudantagelser om andre folk og tænke om ham der, han har sikkert det her, og han er sådan der, eller ham der, han har flere penge end mig, eller han har større muskler end mig, eller bla bla bla. Men i virkeligheden render vi altså rundt med bagage, og rigtig mange af os render rundt med ubearbejdede følelser. Og lige meget hvor meget vi prøver at ignorere dem og sende dem væk og undertrykke dem, så kommer de tilbage. Jesper gav et meget godt eksempel med et pendul. Du ved, gravity, the laws of physics. Tyngdekraften op, hvad er der tilbage? Alt vil tilbage, det samme gælder med følelser. It's gonna hit you twice as hard in the face. Jeg synes selv, jeg har været ret god til at arbejde på mig selv. Jeg synes også, der er lang vej. Men jeg føler okay med, hvis man skal sådan måle det op i sådan samfundets forventninger til, hvad et rigtigt voksenliv er. Så har jeg virkelig døjet meget med det der at være 34. Kigger på mange jævnaldrende, som har fået børn, og bolig og bil og alle de ting der. Og jeg ved godt inderst inde, at jeg har skulle fokusere på andre ting, men det er stadig en historie og en forventning, vi har fået fortalt, lige siden folkeskolen, i medier. Når man bliver i 30'erne, så skal man styre på det her. Så på nogle punkter føler jeg mig meget langt bagud, når det kommer til alle de her praktiske ting. Men på andre punkter føler jeg mig også langt foran, i forhold til selvudvikling og det mentale, fordi jeg har fået muligheden for at arbejde på mig selv, uden at skulle forholde mig til og jeg er meget med på, at man kan udvikle sig selv nok til en vis grænse, og de største lærermester, det er når du finder din partner. Det er der, man lærer allermest om sig selv. Det er der, man bliver mest trigget. Men jeg er virkelig taknemmelig for, at jeg har fået lov til at have den her tid. Så der er en ubalance på en eller anden måde. Der er sådan en dualitet, at på nogle punkter føler jeg mig langt fremme, på andre punkter føler jeg mig ikke langt fremme. Men igen, hvad er langt fremme, og hvad er det rigtige? Alle har hver deres rejse. Jeg er meget taknemmelig, og jeg synes taknemmelig for at dele rum med de her mænd her, som mange af dem har aldrig nogensinde talt op omkring nogle af de ting her, inklusive mig selv, og kunne dele noget så sårbart i et rum, i et trygt rum som det her. Det er virkelig powerful. I mean, that's very goddamn powerful. Og jeg har været forvirret. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle snakke om, og nogle ting har jeg ligesom bearbejdet, men meget af det, vi snakker om konstant, er at være i nuet. Du ved, at tid er en illusion. Når jeg når derhen, så bliver jeg glad. Når jeg når derhen, så bliver jeg healet. Der er kun nuet. Du kan blive healet nu. Og jo mere du siger, det kommer til at ske i fremtiden, jo mere lyver du for dig selv. You know? Selvfølgelig skal man være klar til det. Men noget, jeg har set rigtig meget. Nu var jeg heroppe igen for et halvt år siden, der er så, hvor jeg har nu. Hvor mange voksne mennesker, som ligesom har kørt 120 km/t med karriere, arbejde, med forhold, med alle mulige. Altså på et eller andet tidspunkt sker der et eller andet, der gør, at de får et wake-up call og tænker sådan, okay, jeg har arbejdet 30 år, jeg har slidt mig selv ihjel. For hvad? Jeg er ikke gladere, jeg er ikke lykkeligere. Jeg sidder i det her store hus, bla bla bla. Der er tomrum i mig. Og jeg bliver ved med at trippe, når jeg kigger ud af det vindue der. Jeg bliver ved med at se sådan nogle figurer. I know, it's weird. Er det tågen blandet med lyset og refleksionerne i vinduet? Or is it something else? Hvor kommer jeg fra? Når jeg først og fremmest har ejet en masse ting på sine forældre, og ikke nok med ens forældre, ens forfædre. Jeg synes, de kommer med et meget godt eksempel faktisk, at de genetiske koder, de bliver givet videre til vores afkom. Jeg læste om et forsøg på et tidspunkt med nogle forskere, der havde haft nogle forskellige rotter, forsøgsrotter, og så havde de givet nogle af rotterne stød, og de kunne måle helt ned på 3 eller 4 generationer senere, at dem, som havde fået stød, var meget mere stresset. Og det synes jeg er sigende. Og jeg tror, at det er så mange af de mennesker, jeg har mødt på min rejse de sidste års tid, har til fælles, at de på et eller andet tidspunkt har ramt et sted i deres liv, hvor de har kigget sig selv i øjnene og sagt, at jeg kan ikke blive ved med at fortsætte sådan her. Og det bliver nødt til at dykke ind i dig selv og mærke dig selv. Jo ældre jeg bliver, så finder jeg mere ud af, at livet giver dig ikke altid de svar, du gerne vil have. Det giver dig de svar, som du har brug for. Og jeg håber en dag, jeg kunne være med til at facilitere sådan nogle her retreats her for mænd. Fordi det er life-changing. Det er virkelig rørende at være her. Powerful. Og lige med, så skal vi ned og bade den her sø her. Bum. Issøen skal i sauna. Where by far, at jeg er blevet presset med, at jeg nogensinde er blevet mit liv i de der saunaer. Holy shit, man. Jeg har været knækket 1000 gange. Man bliver ved. Og det er fordi, jo større tolerance du kan have i den her sauna her, jo større tolerance kan du også have med de udfordringer, du møder ude i livet. It makes sense. Nå, jeg har brugt min pause på at lave alt muligt bullshit. Nu skal jeg lige over nu frokost, og så kan vi simpelthen ud og spise. I går, der flikkede mit fod, kan jeg lige vise senere, men vi har lige en halv dag tilbage, og så skal vi hjem i morgen tidlig. Frit fald. Peace. Hvor jeg elsker natur. Det er oprigtigt et af de ting, jeg holder mest af i min tilværelse. Det er natur. En god ven, Ahmed Omar, som slet ikke har været nok med i bloggen. Det er helt mærkeligt, han ikke gør det egentlig.
Han sagde til mig, at grunden til, at jeg så godt kan lide natur, er det, fordi det er et af de eneste ting, jeg ved, jeg kan føle mig tryg ved og sikker ved. Den er der altid. Så always been der. Venter ikke noget. Ikke nogen krav. Ingenting. Så det er lidt skummelt, ikke? Det har været plusgrader nu i et par dage. Og der regnede. Nu går jeg på en skovsø. Men jeg skal derover. Men vi håber, den kan holde. Ellers er det ikke forfærdeligt dybt. Men det er stadig ikke fedt at blive fanget den her is her. Wow, hvor er det sindssygt der. Det er noget af det smukkeste, jeg længere har set der. Har du haft det godt indtil videre? Ja, så fint. Det er dejligt. Du havde ret i bilen. Vi kom til at dykke ned. Ja, selvfølgelig. Det blev dybt. Jeg håber, der er mange unge mænd, der ser det her og har lyst til at komme op. Og i lige måde. Velkommen, siger vi bare. Jeg kan varmt anbefale det. Ja. Har du et godt retreat? Det synes jeg. Har du godt retreat? Ja, det har jeg. Nogle dejlige mænd, der er her, og det er godt at have dig med. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle mærke det så meget. Nej. Jeg synes, vi har balanceret det godt. Jeg tror, der er mange mænd, der kommer op. De regner ikke med, at de skal mærke det så meget. De drømmer om det længe efter det. Der er nogen, der virkelig har behov for at komme herop. Ja. Jeg tror, at de kommer, når de er klar til det. Og når de har behovet, og når de mærker, okay, nu har jeg virkelig lyst til at prøve at mærke noget andet, end de daglige rammer, jeg sætter for mig selv. Det vi skaber, det er jo 4 dage, hvor man kan lægge telefonerne væk, ikke behøver at skulle noget som helst, man skal ikke være nogen. Man kan godt blive med at være den, man er, hvis man har lyst. Man kan også prøve noget andet af. Man kan også prøve at lade være at sige noget, hvis man plejer. Ikke at sige noget, kan man sige en hel masse. Ja. Men at mærke sin krop. Mærke efter. I sauna, i breathwork, i kropsarbejde. Indtil vi kan slippe på det, så bør vi ikke rende rundt lidt længe. Men de første 4 timer, der var jeg bare forvirret. Det er ikke mere. Forvirret hvordan? I dig selv? Jeg tror, jeg er for hård med mig selv. Overtænker. Der er mange mænd, der er meget hårde i sig selv. Jamen det er mere forventningerne. Jeg har jo alt, mand. Ja. Jeg er så heldig og taknemmelig. Vi lærer tidligt i livet at komme nu, du kan godt levere lidt. Og så bliver vi ved med at tale til os selv, indtil vi begynder at tale kærligt til os selv. Ja. Tilgive os selv. Ja. Give slip på det, der er sket. Wow. Og når vi giver slip på det, så kan vi bedre være til stede i nuet og være omsorgsfulde, være kærlige, være givende, være rummelige, være tro mod os selv. Hvordan har det været? Det var sjovt. Ja, og seriøst. Meget seriøst. Og meget seriøst, mand. Befriende. Befriende. Jeg føler virkelig, at der er mange, der har taget et stort skridt. Enig. Blandt andet mig. Du har virkelig altså, jeg har haft virkelig godt af den tur her. Hvis vi har et råd til andre unge mænd, der sidder derude, når de er klar, hvad vil du så sige til dem at gøre sådan noget her? Ja, det var med at tøve med at gøre det. Bare hoppe ud. Ja. Prøv det. Prøv det af. Du er ikke noget mist. Nej. Altså. Man kan altid gå tilbage til det, man plejer at gøre. Det er det. Man kan prøve noget nyt, eller man kan blive ved. Man gør det, man altid har gjort. Ja. Det var en fornøjelse indtil videre, men vi har stadig lidt tid tilbage. Jeg har lidt tid tilbage, ja. Nu skal vi ind i den her. Kan der overhovedet være 16 mænd derinde? Kan der blive nødt til. Så må jeg sidde på skødet. Ja. Sidste år. Det er ikke så brug for det bare at hele. Når du trækker lys ned, så kommer lyset ned og konfronterer alt det mørke, der ligger der. Alle følelserne, al sorg, så der er al ensomhed. Alt det er også en del, der gemmer sig. Jeg kommer alle på sådan en sjæletur eller Nej. Nej. Det gør det. Det er nok nu. Det er nok. Det er nok nu. Du er nok, og jeg er nok, og det er nok. Vi er alle sammen nok. Vi er som nok. Tak for dig, Mia. Tak for dig. Jeg tror, en del af mig døde derinde. Ja. Til dig selv. Ja. Tak for det. Ja. Og noget af det sidste, han sagde, det var, at alt opstår i mørket. That's beautiful, man. Du opstår i mørket. Planter opstår i mørket. It's very deep, man. Galakserne, universet opstår i mørket. Embrace the darkness, man. Embrace the darkness. Det er dejligt. Så fantastisk, mand. Så fantastisk. Fornøjelse. Ja, sej, du har din søn med, altså. Det er kæmpe inspirerende. Hvordan har det været? Har det ikke været? Sindssyg oplevelse. Wow. Wow. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Forhåbentlig til at finde det for sig selv. Men shit, der var noget, der skete inde i mig, mand. I alle mænd i det lokale. Helt vanvittigt. Jeg tror 100% jeg fik healet noget trauma der. I'm lucky, man. I'm very, very lucky. Jeg er stolt af mig selv. Jeg har besøgt min indre barn, lille Alex. Bare en god dreng.
Han har bare brug for noget rådgivning, og noget omsorg, og noget nærvær, og en storebrorfigur. Jeg har altid været storebror for alle mulige andre, men jeg har manglet en storebrorfigur. Og det kan jeg være for min indre barn. Wow. Jeg skal ned under. Hvor er jeg kommet langt. Så er det dejligt. Var det dejligt, sådan så? Så var du god. Ja, men det er det virkelig, mand. Det er så dejligt at mærke det, men det kommer virkelig glad. Jeg var meget ved siden af mig selv, da jeg kom op. Fordi jeg har taget de her konkrete valg med at sige lejlighed op om mit fuldtidsjob. Og fløj på lyserød sky i Tanzania, og så kom jeg tilbage, havde ind og slået bo og fik en kæreste. Så blev jeg syg op til det. Altså, jeg var virkelig off. Og så kunne jeg bare mærke, at jeg kom op, og sådan, jeg ved faktisk, for jeg synes, jeg aner ikke, hvad jeg vil have ud af det her. Jeg blev sådan lidt, jeg ved ikke, om jeg blev irriteret på mig selv. Hvorfor ved du ikke, hvad du vil dykke ned i? Men så minder jeg mig selv om, det er det der hele præmissen for den rejse nu, det er at blive stillet på kontrol. Jeg har altid skulle have kontrol over alt. Og jeg skal altid lægge planer, og om et år så skal jeg have gjort det her, og så skal jeg have lavet det her antal projekter. Meget styret. Ja, på nogle punkter. Men jeg er meget sådan goal-getter. Voldsomme skridt, du så har taget. Helt vildt. Og bare sådan surrender. Det er frit fald. Det er frit fald. Det er præcis frit fald. Og det samme her, tak. Da du sagde det der til mig, din umiddelbarhed, da du sagde det der med at tale med, du har fundet det love in life, faktisk. Det var bare sådan, ja. Så ringede jeg til hende i går aftes, som var bare så støttende, og så tror jeg, at det der skete i dag, jeg fortalte jo, at jeg er ikke sammen med min mor i 10 år. Min ekskæreste var med mutuelt. Så jeg har virkelig haft tilknytningsproblemer, og den har jeg arbejdet meget med. Og det har resulteret i, at jeg har skubbet kvinder væk, og når hende her så kommer og giver mig så meget, Så passer du også på, hvad er nu det for noget? det gør jeg. Da vi gennemgik den der var det som om, at han sagde, du kan se hvem som helst. Men jeg havde kun lyst til at se hende, jeg har kæreste med nu. Det var hele var bare sådan en virkelig overvældende følelse. Sådan, det feminine, tror jeg har stået fred med nu. Det var fandme flot. Det er jo guld, du tager med herfra. Synes du? Det synes jeg. Tak. Så ved du, hvad du skal med din kæreste med hendes barn. Altså, det er ansvar. Og hvad er nu? Og leve i nuet. Leve i nuet, det tror jeg, vi alle sammen tager. Kæft, da. Ja, det må man. Jeg glæder mig til Hvad var essensen i det, du sagde? Så er retreatet færdigt, og det er altid sindssygt ambivalent at sige farvel til nogle mennesker, man ikke kendte for 3 dage siden, og nu har man delt de dybeste sider af sig selv. Men endnu en gang så går livet videre, og jeg har været sindssygt taknemmelig for det her retreat her. Der er ikke så meget at sige, end det her det passer perfekt ind i mit frie fald, og jeg havde virkelig brug for at komme herover. Så en lille reminder til jer selv, kast jer ud i det, mand. Vær åben, vær til stede, vær taknemmelig, og så vær dig selv. Frit fald. Vi ses næste afsnit.